Jeg hedder Malene, jeg er 59 år gammel og født og opvokset i Hvidovre. Jeg blev født ind i en arbejderfamilie, og sådan en middelklasses arbejderfamilie, vil jeg nok tro. Men det har aldrig rigtig betydet noget for mig, fordi jeg husker min barndom og ungdom som en lykkelig tid. Mine forældre har altid haft en positiv tilgang til livet. Og den egenskab tror jeg, de har givet videre til mig. Og den har hjulpet mig igennem mit liv og den proces, jeg har nødt til at gå igennem, for ligesom at komme frem til den, jeg er. Da jeg var barn, havde jeg den følelse af ligesom, at være forkert og ikke at passe ind. Og jeg havde den følelse af, at hvis jeg var blevet født som en pige, så havde det hele bare været nemmere. Men nu har jeg altså født som en dreng. Jeg drømte meget tit, at ligesom i eventyr, der kom en fe og tryllede mig om til en pige. Men den fe kom selvfølgelig aldrig, for det var bare en drøm og et eventyr. Jeg delte aldrig de her tanker med nogen, fordi jeg kunne ikke få det ud. Jeg var bange for at sove mine forældre, nu hvor de havde fået en dreng. Ville de så ikke være ked af det, hvis jeg gik over til dem og sagde, at jeg er en pige? Jamen, jeg havde hørt om de her personer, der sagde, at de var født i en forkert krop. Det kunne godt være, at det var mig, men jeg kunne bare ikke acceptere det. Jeg blev ved med at benægte. Og drømmen om at blive en pige var endnu stærkere end nogensinde før. Men det var skammen også. Skammen over, at jeg ikke bare kunne føle mig som en dreng. Hvorfor skulle jeg føle mig som en pige? Hvorfor skulle jeg føle, at jeg var forkert? Når jeg var alene hjemme, så gik jeg tit ind på min søsters værelse og tog noget hendes tøj, og så gik jeg catwalk ud i gangen. Og jeg elskede det. Jeg følte, at jeg kunne komme ud og være den, jeg egentlig var. Og det gik fint, indtil min mor en dag kom hjem og så mig. Det var en rigtig ubehagelig oplevelse, fordi hun kunne ikke forstå, hvad der foregik, og jeg havde ikke mod til at fortælle hende, hvad det var, jeg ligesom gik rundt og lavede. Men hun tog det ikke så tungt, hun tænkte, at det nok var en periode, ligesom alle drenge skal igennem. Og det var måske også det, jeg inderst inden tænkte, at det bare var en periode. Men det var det. Tværtimod, det blev værre. Der måtte jo være nogen, der synes, jeg var okay. Skammen over at være den, jeg var, blev ved med at være der. Og det, at jeg skulle tage mig sammen og leve mit liv, som den mand, jeg nu var født som, var skræmmende. Jeg blev nødt til at gøre noget for at lidt trykket. Jeg satte for første gang ord på det, jeg følte. Transvestit. Det at være mand, men alligevel have noget meget kvindeligt i sig, som man godt vil have udtrykt. Derinde mødte jeg andre folk, der ville til mig. Det vi lavede i den her transvestitforening var meget, at vi klædte os ud og tog makeup på og gik med parykker. Og det var som om, at det ikke helt var nok for mig. Jeg havde den følelse af, at jeg manglede noget. Og det var så her, det langsomt gik op for mig. Måske var jeg ikke transvestit. Måske var jeg transkønnet.